Altså YouTube. Det er en custom gaming her, og jeg har fået røget en del ud. Men som I nok kan se, så er det vist ikke helt nok. Men det er bare lige nok til at kunne overleve. Åh, hvor er jeg? Årh, det gør jeg. Må jeg overhovedet down på mit Minecraft? Fuh, det har jeg sgu da ikke. Det må jeg lige undskylde, det var lige mindre fejl. Har vi ikke... jo, vi har ikke lige nok. Så skal den her vist op efter noget... 3. Så jeg kan komme til at lave noget kistevæk. Har vi ikke 3 nok her, hvis det er vi ikke også. Og det er for nok til en kiste, en dejlig lille kiste. Vi stiller lige der, så vi bare får komme stå i. Sådan. Lalalala. Så må man også håbe på, at man ser nogle dyr eller noget. Hvad var med dig? Hvorfor er det at dø, så det ikke gider at komme videre? Jeg synes, vi kunne mere døde på. Redbone, swish da! Jeg smutter lige på WC. Jamen, det lyder da bra egentlig. Det gav mig faktisk også rigtig møjlig at runde med. Åh, det er godt det her, det er bare dejligt. Men hvor er der langt ned? Men koren bare overlede for det. Hvis du kan få os godt lige donere lidt til pappa. Ui! Hvor er mit hus hen? Nå, der var det. Wow! Det græs der på siden der, det gik fandme hurtigt. Hakke, hakke, hakke! Hukke, hukke, hukke! Det der var dejligt. Dø! Dø, træ! Dø! Dø, bitch! Jeg skulle ligesom, jeg kunne også finde ud af at lave sådan en dramatisk effekt. Glad you came. Få så den, Nico. Hvad så, Torben? Faldt du i? Nej, jeg står sgu da op. Det ville godt være, du skulle skide. Blop. Og jeg synes også, at man altid kalder det skide. Hvad vil du hellere kalde det? Afkomst? Nej, jeg ved det ikke. Hvad vil du kalde det? Afføringstilpasning i tidspunkt. Ah, hva? Du er det mindst ikke klamt. Lad det gøre. Nej, jeg har nok træ nu. Nej, jeg har nok en god slag. Kan du høre mig? Ja, jeg kan høre dig. Godt, du... Det var vel. Nico?
Hallo? Nico? Nå, det var vist. Der røg Nico vist. Det var lidt træls. Men det kan man jo ikke gøre noget af. Sådan! Det er kommet videre. Fuck, hvor awesomt. Men de er ikke vokset en centimeter. Nico? Ah, nu sker det igen. Så er der 4 minutter. Det var jeg lige håbe, I kan holde ud. Shit, hvad sker der? Nå. Nå, Nicolaj, han ringer. Han ringer. Jeg svarer. Hallo? Det sker igen, det der i jer. Pisse træls. Ringer siger. Nå. Det kan være, at den skal bruge det der. Han der. Eller, vi ser den sgu der. Han der. Og håber jeg sgu da, at den kan komme via. Det burde den godt kunne. Den skal bare, au, tage sig god tid. Nu vil jeg se, om jeg kan komme ind og fikse det, kigge over her. Fuck. Okay, vi skal bruge en masse træ. Og så bruger vi en stak her, til at lave kister på. Sådan. 8 daily kister. Og der kan der også være lidt mere en. Selvfølgelig passer den lige præcis ikke. Og så skal vi have den der. Det passer stadig ikke. Så kan vi have den der. Så skal vi have en super chest der. Og så skal vi have tre der, tre der, og der, og der, og der, og der, og der, og der. Det ser da bort af lige ud. Mhm. Ja, ja. Så skal vi have en trækiste her. Det er så bare op. I. Så det her vil nok også værdifulde kiste. Ja. Og så er det her til Dirt Retriever. Og flint. Så er vi en madkiste. Mad, mad, mad. Mad. Og det er så de, ja, de skal i træ. Og den er måske der. Og. Okay. Sådan. Okay. Nu skal vi have et det. Perfekt. Nu skal vi op og se, om den rykker sig, eller om der er vokset nogle træer op, eller et eller andet. Hop, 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 hop. Jo, nu kommer den igen ikke videre. Nå, jeg har fik jo væk. Kan også vi hele smide en skeleton. Og så kan det være. Det var så ikke en skeleton. Nå, så kunne det være, at vi kunne få noget bone, altså noget bone meal, og så se om de træer dernede der, de kunne vokse. Eller hvad? Nå, der er selvfølgelig ingen træer. Eller. For satan, jeg kan ikke snakke. Nå, bare håbe det bedste. Wash! Fuck! Jeg fik et chok der. Nå. Det ser ikke ud til, at jeg skal grave mere. Der. Jeg skal vist nok bare så fokusere på at komme op. Så jeg kan overleve det her. Nå, der gik tiden desværre også.
Men jeg kan lige kravle op først. Sådan der, så er der plads. Den vokser. Det går bare rimelig langsomt. Om vi ses YouTube. Hej hej.